Så står vi her ved ovnkammeret, og vi kan lukke op nu og se, om der er ild derinde. Og vi kan se, den er helt slukket. Jeg kan mærke, at den er sådan lidt håndvarm derinde, så det passer meget godt med, at det er nogle dage siden, at, der har været gang i. Men nu har vi lukket ovnen helt op, og det vil sige, at vi kan lige tage en halmballe og smide den ind her. Så hælder vi sådan ind.